Okay, hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. I dag, mus, der skal vi lave noget fuldstændig crazy. Det skal vi. Og som I kan se måske lige nu, så står vi altså hjemme i Elias og Beggars lejlighed. Og hvorfor gør vi det, mus? Det er fordi, vi skal lave den sygeste prank. Det skal vi nemlig. I har måske set det på titlen. Vi skal lave en tyveri-prank på Elias og Rebecca. Ja, det er sådan set kun Elias, vi laver pranken på. Men altså, det får jeg se senere i videoen. Jeg har altså fået en nøgle af Elias og Rebecca, fordi jeg er så meget frem og tilbage med Elias, som skal filme osv. Så det er fint nok, at jeg lige har en ekstra nøgle her til. Så har mig også altså lyst os ind i deres lejlighed. De kommer altså hjem i aften. De er i København lige nu. Kommer hjem sådan ved 2-tiden, halv tre faktisk. Virkelig sent. Hvis du gerne vil have flere pranks her på kanalen, så må du altså ikke glemme at smide en video her. Et kæmpe stort like, så vi gør os rigtig, rigtig glade. Hvis vi kommer op på 10.000 likes på den her video, kunne det være fuldstændig vanvittigt. Og så må du altså ikke glemme at subscribe inden 300.000 abonnenter. Vi er så tæt på hverdag, så hop lige ned her og smid et sub til kanalen. Det vil gøre os sindssygt glade. Det der altså går ud på, det er, at vi rydder hele lejligheden her. Altså fjerner alle sådan der dyre ting, de har. Og jeg kommer til at stå herinde, og så har jeg ligesom købt sådan en elefantue her. Sorte handsker, hvis det skal ligne, der er noget, der er smadret her. Og så et kojern. Præcis. Og så springer jeg altså frem med den her på. Det er creepy, det der. Så springer jeg frem sådan her. Men Elias ved, at du har den der. Nej, han ved ikke, jeg har den. Det er det, jeg har alt hemmeligt. Så springer jeg frem med den her på, så håber de får et kæmpe chok. Altså, vi ved ikke helt, hvordan det kommer til at forløbe det her, fordi alt kan jo ske. Vi ved ikke, om de opdager kameraet med det samme, eller om de sådan der begynder at græde, eller ringer til politiet, så vi er også nødt til at stoppe dem, fordi... Ja, hvis de ringer til politiet, så er det nok ikke så smart. Og I sidder måske og tænker, Oscar, hvorfor har du den her nogle gange, hvis man har brug for hurtige penge? Er den meget god at lige at have? Der skal være rodet, og vi skal simpelthen fjerne nogle af de dyre ting, der er i lejligheden. Så, let's go! Sorry, Bex og Elias. Vi lover at rydde op igen. Hvad får jeg for den her video der? Hvorfor skal jeg rydde op? Du får en musser. Ej, hvad dejligt. Har vi rodet lidt ud her, lidt, så det skal se ud som om de har rodet i skufferne. Tyve, de er jo lynhurtige, ikke? Altså, de er jo ind ud lynhurtige, man skal ikke være for meget opsigt. Tag bare det, man lige kan se, der er vigtigt. Det, der er mest svært, ud igen. Hvorfor ved jeg så meget om det? Hov, hey, så hop, stop lige der. Så tror jeg lige, vi pauser videoen, inden man kommer til at sige nogle ting. Jeg tror, at vi springer over den her lille del her. Man kan hurtigt komme til at sige... for meget i videoen nogle gange. Så nu hopper vi videre. Det gør vi nu. Hej hej. Og det er sådan, det er fint. Tyve, de gør jo ikke sådan her. Hov. De gør bare sådan her. Ja, igen her. Det kan være, at nogen, der sidder derude og tænker, hvorfor ved han så meget om det? Fortiden har været hård. Ej, okay, det er også... Jeg har ikke lavet noget. Jeg ved ikke. Det tror jeg. Jeg tror, det er sådan her, en tyv gør. Jeg ved det ikke. Altså, men ja. Se nu bare videoen for helvede. Det var først, at jeg sagde, at det er badeværelset. Herinde har vi ikke været inde og rode endnu. For jeg tænker bare, vi vil lade nogle skuffer stå lidt på. Skal jeg lægge en lort i toilettet? Det vil tyv gøre. Vil de det? Okay. Tyv, de vil gøre sådan noget. Vi skal selvfølgelig også gennem kameraerne nogle fuldstændig vanvittige steder, fordi når man laver en prank på YouTuber, så vil de med det samme, der sker noget uninspected, unusual, så vil de begynde at tænke på den prank. Altså det vil de gøre automatisk med det samme. Okay. Når man tænker det, så vil man begynde at kigge efter kamera. Ja. Automatisk vil begynde at kigge i hjørnerne. Du begynder at kigge alle mulige steder, hvor der ikke kan, altså hvor kameraet kan værke også. Og det er der, vi skal have gemt kameraet. Vi skal gemme det så godt. Ja. Så det er også noget, vi begynder på nu her. Okay, klokken den er lige nu 10 minutter i 2. Elias og Rebecca, de kommer altså hjem halv 3, det vil sige om cirka 40 minutter, der er de altså hjemme. De kommer hjem og er trætte og sådan noget, ikke? Præcis, og stive. Okay, det der sker nu, det er, at der er cirka 15 minutter til, at de er hjemme. Vi skal til at slukke lys i lejligheden. Sådan der, nu er jeg klædt ud som en bryder, jeg gemmer mig ind under deres seng, og jeg er så slukke lys nu, fordi de er på vej hjem. Elias han går lige dernede, lige nu. Kan I se ham? Han er på vej op i lejligheden lige nu. Seng nu.
det er en prank. Elias, det er en prank. Elias, det er en prank. Elias. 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 Fuck. Fuck, du sagde ingenting, jo. Prøv lige, kom med ind. Kom lige med ind. Kom lige med ind. Kom lige med ind. Kom lige med ind. Jeg vil snakke for hjemme. Ja. Jeg har lige stået og banket på. Jeg er syg op i jeres hoved. Jeg er fucking syg op i jeres hoved. Fuck, nej, hvor er jeg glad for din prank. Fuck. Kom op i hjemme. Hvor er I syg op i hovedet. Hvad skete der lige? Blev du mærke til det her væk? Kan du se der? Der står et kamera. Jeg kom ind her, så tror jeg, at det der skab er åben, så tænkte jeg, hvorfor skal jeg med åben? Og døren var også åben. Og fuck, alle gafler var væk. Hvor fanden er de taget gaflerne? Nøjeren, jo, det var sgu da nøjeren. Det hele var sgu da nøjeren. Døren var åben, for helvede. Så er vi altså færdige med prank. Elias, han bliver altså taget fuldstændig på røven. Han fatter ikke en skid. Jeg kender Elias. Når han er i chok, så siger han ikke noget. Så går han rundt, og han går fuldstændig i panik. Han gik ind til naboen og begyndte at stå og banke på døren. Onsdag nat, vi sidder og optager det her på. Så da han går ind og banker på døren, der rejser jeg mig op inden for sengen af, for jeg tænker, okay, hele opgangen vågner af det her. For sikke, mand. Okay, må jeg kræftet, hvis I fik mig fandme hårdt. I fik mig begge to fuldstændig. Men i hvert fald, det var alt for den her prank her. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du godt kunne tænke dig flere pranks her på kanalen, så husk at smide en video kæmpe like. Eller så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der har set med. Husk at tjekke Josu. Den link er lige her i beskrivelsen, hvor du hjælper mig rigtig meget med den video her. Så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hej.